har I notesblok med? Notesblok? Ja. Det kunne være fedt midt under det hele, lige tage den frem. Notere for og bare notere. Jeg tror, jeg har en i tasken. Det vil jeg gerne gøre. Det vil jeg gerne gøre. Så noterer mig bare. Nå, jeg vil jeg. For din karriere, for din videre karriere. Nej, du skal give en bøde for gadevåren. Ja, det gør vi også. Ja. Og så kan de få lov at købe aflaget hos os. Køb aflaget. Har du tisset der? Det koster. Det er omgang. Det er aflaget. Skal næsten selv lige nu over og tage en skave? Ja. Med Johnson. Med Johnson, hvad var det? Konfiskeret. Ja, der stod en eller anden idiot foran og røg en kåre. Og så tog I den der, hva'? Nej, så konfiskerede han, der brugte den samme smidende bøger. Det var så fedt, der var hjemme og brugte. Sådan. Hvad sker der, mand? Hvad laver du? Så kunne jeg nok ikke køre det. Det er ikke meningen. Nej, det er ikke. Jeg skal have fat i nogen. Der tænker politisk anderledes, end I måske er vant til. Se, nu har vi jo for eksempel tænkt at lave nogle nye valghymner til jer, som man kan købe over i boden. Der har vi klemt tre numre ind på 5 minutter. Og det er sådan en meget fin pendant til vores holdning, også i forhold til økologi, som vi synes er værd spild af plads. At det går ud på, hvor mange høns kan man faktisk klemme ind i buret. Og her har vi så klemt 3 numre ned på 5 minutter. Så dem burde I gå over at erhverve jer. Så ved du, hvad I bliver til noget? Jeg siger, du har en bombe. Så jeg har hørt, at partistillerne gerne vil have lyd også herovre, så de kan komme til ord. Ja, der er hul igennem til vores indvandrerpolitiske gruppefører om bagved. Ja, stramme er en god ting. Ja, vi vil jer faktisk bare det bedste. Kan vi få noget lyd til partifælder herovre? Ja. Hallo! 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 Hallo!
Det er godt værd, at vi nu på det røde. Vi spiller bedre hardcore, for I nogensinde kommer til. Sådan er det, når man har gået på de fine skoler, på de store skoler. Og det er uddannet inden for alle områder. Undskyld, hvad er jeg for? Er det for sjov, eller hvad? Den ironiske ungdom skal til igen. Nå. Er I klar til en politisk opdragelse? Den første hymne, der aldrig blev til, hvis dette hus ikke stod her. Thank you.
så er der noget om de her folk, som mødes, holder fælles møder, og så sidder de og bliver enige om en hel masse ting, og synes bare, at verden er blevet så meget bedre. Der er bare aldrig nogen, der opdager, hvad det er, de holder møder om socialist-tøden. Revolution. Hvor er fjenden? Thank you.
Og så kan vi nu holde valgmøde, uden at holde taler. Du kan jo ikke tro på det sådan, som du ser ud, din fnat hvide på pokker. Det er sådan noget tegn der. Når jeg holder i bukserne, så må jeg også holde i hovedet, som min mor sagde. Ja. Jeg vil jo. Så er det stille. Så er det tid at slå ørerne ud. God aften. Lad mig først og fremmest fastslå, at ungeren bliver muligt. Der er enten, I bryder jer om det, eller ej. Jeg kan godt se, at det er træls, når far og mor siger, at man skal rydde op på sit værelse, når man nu lige er i gang med at bygge hule. Det er helt forfærdeligt, når man her har et sted, hvor man kan lege numselej, sniffe lim, skrive frække ord på væggene og høre uartig beatmusik, uden at hverken mor, far eller dumme pædagoger er der til at fortælle en, at det måske ikke er den mest konstruktive måde at bruge sit liv på. Men I kan jo nok indse, at I ganske enkelt er for mange, der vil nyde i stedet for at yde. Og I er jer, som måske kan lidt, men I har mange skruetrækker. Magter ganske enkelt ikke at sætte denne, i øvrigt altid proletariske højborg, bare til nærmelsesvis godt nok i stand til, at den ikke presser sammen om ørerne på jer om 10 år. Nej, nej. I vil jo hellere holde såkaldte politiske møder om, hvor dumme de er ude i samfundet, selv om I selv er en del af det. Og uden store protester modtager overførselsindkomster og modtager advokatbistand i form af gratis retshjælp, når I ikke engang kan opføre jer ordentligt over for det system, som garanterer jer mad på bordet og tag over hovedet. Men er det ikke tankevækkende, at når man på Christiansborg har holdt et politisk møde, så er der ofte vedtaget et lovforslag. Der sker ændringer og forbedringer, som kan mærkes for det enkelte individ ude i provinsen. Når I har afholdt et politisk møde, kan I klappe hinanden på ryggen og sige, vi har vedtaget vores egne love, vi er bare ikke medlem af noget som helst. Hverken EU, Danmark eller samfundet i al almindelighed. Det sjove er, at disse lovændringer aldrig går op for andre end jer selv. Selv i husene ved siden af ungeren kan man uhindret fortsætte sin hverdag i Danmark, uden at opdage, at der er en revolution i gang på nabomatriklen. Men til gengæld bemærkes det, at det kniver med reformationen og almindelig vedligeholdelse. Det er for længst af afskaffet. Men sådan ser der ud mange steder, hvor der bor misbrugere og sociale tilfælde. Jeres ghetto er bare ikke lige så stor som Mjølnerparken eller Gellerupparken i Aarhus. Selvom I via kriminalstatistikkerne gør et godt forsøg på at markere på landkortet. For eksempel bruger man i morgenavisen Jyllandsposten den 3. august 2002 en hel side på at fortælle, at det autonome og ungdomshuset måske ikke er så slemt, bare fordi man har bygget en have. Jamen, hvor herre bevares. Hvis vi skulle lave hele tidens avisartikler hver gang en pensionist var overkommet sin kolonihave, så ville der jo ikke være plads til alle i dagbladene. Og når man så her laver en have et sted, hvor grundpriserne i forvejen er profitable, så er det jo en direkte modarbejdelse af velfærdsstatens behov. Så gå hjem, hvis I er så enige, for pokker. Men to unge aktivister, Jakob og Birgit, som interviews i artiklen, siger direkte, at has ikke regnes for narko. Der bliver udtalt, man kan jo ikke sige, at det er en direkte glidebane til hårdere stoffer. Sikke noget ævle. Vi kunne vælge at bruge ressourcer på at undersøge, hvor mange af de indsatte i de danske fængsler, der faktisk har startet en kriminel løbebane med has. Så kan vi regne på, hvilken udgift de indtil videre har været for samfundet. Og bundlinjen vil vise nogle kraftige røde tal, som I med jeres uigennemtænkte holdninger ikke kan betale med jeres bistand,
eller hvis der er støttekoncerter, så vil jeg kun spille jer selv. De mener jo faktisk, at det er legalt at begå kriminalitet, bare målet er helligt nok og i jeres forhøre. For målet er, at I stadig vil fastholde et hus, I ikke ejer. Og det er til mener, at det er ro på at overfalde de retsmæssige ejere fra menigheden Faderhuset, da den 31. december 2001 kl. 12 ved hjælp af en låsesmed anskaffer sig adgang til det hus, de har købt og betalt. En ung mand blev knækket fortænder og brækket næse med knytnæveslag. En dame midt i 50'erne blev trampet på. En handicap blev smidt hen ad gulvet, og alle blev turet med en stiltramp udenfor. Hvad er det for en dårlig opførsel? Ja, det er det faktisk imponerende, at I har den frækhed at dreje op om politivold, når ordensmagten griber jer hårdt i armen og ligger jer i benlås, eftersom I slet ikke foregår noget kodeks for, hvordan I selv skal behandle andre mennesker, der er uenige med jer. Men, vi kan da også bare lade stå til. Lad de pædofile, voldtægtsforbryderne, muslimishandlerne, hælerne, muslimske fundamentalister og pyramidespilsmidlere oprette små stater i villaer rundt omkring i landet, hvor de kan begå deres kriminelle handlinger. Man skal jo bare erklære sit matrik uafhængigt af fællesskab. Vi kan jo tilbyde den samme ordning for sagsbehandlere, der sidder på landets socialkontorer. Så kan I jo mærke konsekvenserne af jeres egen politik på både krop og penge på. Når en sagsforhandler får lyst til at opdrage lidt på jer med sanktioner til aktivering og manglende overførselsindkomst i baghånden. Venstres venner støtter et demokratisk diktatur. Venstres venner ser frem til endnu 4 år med vind i vores sejl og hul i jeres skyde. Tak. Det er et hest, der er på mig. Det var da et skønt modtagende publikum i aften. I er faktisk nemmere at opdrage på, det er rart. Så tror jeg, at vi der... Klar til den her, om alle dem, der man møder op på hovedbanen, som tilfældigvis har en søn i Aalborg, der har fødselsdag, og kan man ikke leve med noget penge. Ja, vi løser! Så. Der er også dem, der kommer og vil have din flaske. Ikke? Ja, så er du flink. Thank you.
vi får lige at vide, der er problemer heroppe foran. Så vi vil godt have, at I respekterer ordensmagten, ellers så må vi jo lukke Almeløen ned. Men jeg fornemmer jo, at I er sultne. Åndeligt er I sultne. Så nu kommer jeg rundt til pøblen og deler lidt valgprogrammer ud, mens partiet vil synge lidt for jer. Så vi er ikke rigtig nået noget. Jeg håber lige, I tilgiver os, at vi tager kort intermezzo og lige får lidt catering. Jeg troede slet ikke, at I kunne lide McDonald's her på Ingen Ungdomshuset, men det her er åbenbart helt galt fat i. Hold da op, de fik hurtigt ben at gå på der. Man kan godt mærke, at det giver mig energi. Så er vi friske igen efter lidt ernæring. Dilemma med op til flere fremragende supermarkeder at vælge imellem Big & Night Flytex.
We'll be right back.
tak. Men så er det en dejlig opbakning, så går vi jo stadig til valg igen om 4 år. Så mange på en aften. Skipper, jeg siger dig du. Jeg tror, jeg får en fremtid for det. De er simpelthen så modtagelige. Simpelthen langt overskrevet vores succeskriterie for det. Jamen altså, de er jo simpelthen så søde, det irriterende altså. Så lad os spille med dem det sidste. Jamen så går vi da ind og holder lidt mere valg. Ja, hvis de vil have noget mere. De vil da gerne have en tale med. Vi ved jo, hvor hurtigt de glemmer. Altså, det er flot, I kan sådan en sang, men altså, jeg synes altså stadigvæk, jeg er en lille smule bag i jeres holdninger. Ja. Hvilken holdning havde du, da du gik herind i dag? Ja, det var dengang, du gik ind, og nu går du ud som et sundt og nyt menneske. Ærede vælgere! Jeres åndelige sult efter oplysning og resocialisering kan ikke undgå at gøre et bevægende indtryk på os. Når man bevæger sig på den yderste højre fløj og hylder et materialistisk, ultraliberalistisk livssyn, og når man tør kalde en spade for en spade og kalde en asylansøger en udgift på samfundet og en pizzabager, der arbejder sort for en kriminel, ja, så skal man stå model til mange skældsord og meget usaglig kritik. For det er sjovt nok jer, som overhovedet ingen penge har, der råber allerhøjst op om, at vi har råd til at huse alverdens befolkninger, og endda give længere tråd i forhold til kriminelle indvandrere, end til vores egne danske statsborgere, der kommer et dårligt selskab, som for eksempel indvandrerkasse, kasklubber, eller steder som her, der kan køre med frie tøjler uden nogen som helst form for opsyn. Hvordan kan det være, at I er så forhyggede med jeres antiracisme og politisk korrekthed? Hvad får jeg til at tro, at I får lov til at rende rundt på gaden i Iran og ligne noget, der blev lappet sammen hos landsbysmeden og pyntet med den paryk, man ikke kunne finde til samme hensvis. I ville få bryl, bad og barbering, og kun få måneder i en fængselscelle med et skidehul i det ene hjørne, hvis I var heldige. Hvad får jer til at tro, at det bliver ved med at være råd til jeres overførselsindkomst, hvis alle mulige skruedrejere får lov at vælte ind over grænserne, og åbne pizza, kebab, grønhandel og kioskvirksomhed på hver gadehjørne, uden nogensinde at betale en krone til told og skat på hverken lønudgifter eller varer. Det er jo uhørt. Det
Det er takken, vi får for at give hvide rammer og bygge moskéer og lade folk rende med tørklæder på. Har I overvejet, at det her fungerer ligesom når man lader ungerne sidde alene hjemme med alt slikket fra Tysklandsturen, som skal vare en hel måned? Så går de sgu til. Her går vi så og fortæller lille Mustafa, at han ikke må lave gaderøverier og stjæle konfirmandernes mobiltelefoner, cigaretter og penge. Ellers slå gamle damer ned og stjæle deres tasker. Men derhjemme, der er en mand til at få et drag over nakken, hvis han er svært ved at indordne sig. Og her står der en pædagog og ævler løs om at ødelægge fællesskabet. Hvilket fællesskab, tænker han så? Hvilket fællesskab? For disse mennesker af anden etnisk herkomst besidder ikke empati for, at vi er et folk, som har arbejdet hårdt i mange generationer for at opnå den velfærd, vi har i dag. Vi sidder ikke og fyder den af med at drikke te og sige shalom, shalom og tykke katdagen lang. Ja. Disse fremmede er kommet til landet med mælk og honning, og de plukker blomster på engen, så længe de kan finde nogen. Men i dag må man jo ikke sige den slags. Der var en gang, hvor vi lagde vægt på at opdrage vores børn efter høje standarder og et moral kodex, som vores tids unge slet ikke kan stå mål med. Lad mig slutlig citere en ganske udmærket biografibog fra omkring 1910. Vi slår ned i afsnittet om de fremmede verdensdele i bogen Den Hvide Verden, geografiske læsestykker. Og det står med lidt småt, så vi går lidt tættere på her. Sudan betyder de sortes land. Der bor nemlig de egentlige nære. Dog lever der også nære og nære syd. Nærenes pande skrummer stærkt tilbage. Næsen er flad og bred. Læberne tykke og opsvulmede. Og håret mørkt og uldagtigt. I almindelighed tænker vi os, at alle nære er kun sorte. Men det er ikke rigtigt. Mange er snarere brune som kaffe eller chokolade. Andre er askegrå. Mørke i huden er de dog alle. Nærende sved lugter slemt. Og europæerne holder derfor ikke af at være alt for nære. Men den stærke sved gør gavn. Den afkøler nemlig huden, og nærende kan derfor bedre end andre mennesker tåle det hede og fugtige vejrlige. Som oftest er nærende kraftige folk. Derfor er det jo også, at de er blevet anvendt som slaver. Men deres ben... Ja, ikke... Men deres ben er i almindelighed kun tynde. Hjernekassen er så tyk, at nærens hoved kan tåle et stød, der ville dræbe en europæer. Derimod er skinnebenene svage. Får næren et slag over benene, falder han derfor hyldende til jorden. I mange retninger er nærene som børn. Snart er de meget overgivende og snart helt ulykkelige. De er øjebliksmennesker, som ikke bekymrer sig for den næste dag. For det meste er det dog nogle vældige pralhalse. Når de fortæller om deres egne bedrifter, kan man altid godt trække mindst halvdelen fra. De er godmodige, men kan også være grusomme. Bliver de sat til at være slavebrødre, er de meget ubarmhjertige over for deres sorte brødre. Nærerne kan efterligne, hvad de ser andre laver, men selv finde på noget, kan de ikke. I de første leveår er nærebørnene fremligere end hvide børn, dog varer det ikke længe. Det hede værlige har gjort nærerne dogne, men de kan godt oplæres til at blive dygtige arbejdere. De skal kun have sådanne bestillinger, som ikke behøves meget omtanke til. Tak for det. Thank you.
Ja, altså, ja, jeg må sige, at vi var blevet advaret mod de der homoseksuelle, inden vi tog herind på det her hus, men at deres tilnærmelser skulle være så åbenlyse, det havde jeg lige godt aldrig. Hjem til Jylland til partiarbejdet eller hjem på kontoret. Så vi får lige kavalkaden. Hardcore for dem alle sammen. Hardcore for regeringen. Tegnet på væggen, I kan godt lige blive og lige få det sat i stand, så kan faderhuset overtage det i morgen.